På lørdag det bliver H.C. Andersens legat, det hedder H.C. Andersens hjælp, uddelt til en flittig skoledreng og en flittig skolepige i Odense Kommune. Det var en bestemmelse, som Andersen indførte i sit testamente som det allerførste punkt. Han gav Odense Kommune 1000 rigsdaler, og renterne skulle gå til det her legat. I dag er det H.C. Andersens fond, der administrerer legatet, men det går til en flittig skoledreng og en flittig skolepige. Og det er i år på lørdag 145. gang, at legatet bliver uddelt. Andersen vidste udmærket godt, hvor vigtigt det var at blive hjulpet. Da han som 14-årig kom til København, der boede han i et spisekammer i den værste slum, indtil han blev hjulpet. Han blev taget ud af det som 17-årig, ud af slummen og installeret på en skolebænk ved Slagelse Lærte Skole. Havde han ikke fået den hjælp og den opmuntring, så var han aldrig blevet forfatter.